Hej Lisbeth, du har købt en stand-up måtte. Hvordan er det? Jamen det er rigtig godt. Altså vi har haft den i en 3-4 måneder, og det gør jo, at man bliver ikke træt i ryggen, og jamen, det er meget bedre at stå på en måtte, end at stå direkte på gulvet. Kan du mærke nogen forskel fra før og efter? Helt sikkert, fordi før, der kunne jeg godt blive træt i ryggen af at stå. Det bliver jeg aldrig nu. Altså, vi står et par timer hver dag ikke, på måtten. Det synes vi er rigtig godt. Jeg ved, du har deltaget i stand-up marathon, som er en udfordring i forbindelse med de her stand-up måtter. Hvordan har det været? Jamen det har jo været rigtig sjovt. Vi er jo 2 kolleger, der er meget tæt på hinanden, og vi har begge to gået eller stået op til flere maratoner. Det er jo med til at gøre rigtig sjovt, fordi det pepper jo hinanden lidt op, og så skal vi jo, er du ikke nået dertil endnu, og jamen, jeg er allerede nået til broen der, og jamen, jeg har været dopet, og hvad har du, og så videre. Så vi har taget op til flere maratoner, det har været sjovt. Super. Og det er jo med til, at man kommer op og stå. Super. Godt. Tak for det. Hej Hanne, du har også fået en måtte. Hvordan er den? Ja, hej. Den er simpelthen fantastisk at stå på. Den er rigtig blød og god til benen. Godt. Du har også deltaget i stand-up marathon. Hvordan har det fungeret? Det fungerer rigtig godt. Så lige i starten med lige at huske at stå op, så er det jo godt at have en konkurrenceelement med i. Og ligesom min kollega, vi kan minde hinanden om, at nu skal vi altså se, hvem der kommer længst i dag. Fint. Jeg kan se, at du har en krog til at hænge her. Ja. Hvad er det? Det er så, man kan hænge min måtte op, sådan at vores rengøringskone ikke får ondt i ryggen af og skal flytte 10 måtter for eksempel på en dag. Det duer jo ikke på hendes ryg. Sådan den kommer væk fra gulvet i øvrigt. Ja, sådan den hænger. Ja. Super. Tak for det.